Selvom det var en bidende kold weekend, så var der rigtig mange gæster, der trodsede kulden og kom til Bredkærgårds to julemarkedsdage. Det er gået over al forventning, også selvom det var en lille smule halvkoldt i går, så har vi haft sat tæller op ved indgang og udgang af gårdspladsen, og det er anslået, at der har været omkring 1.100 mennesker i går. Så det er noget af en, det er godt. I dag er der også en del mennesker, selvom det er bidende koldt. Det er der, og dagen er jo ikke om endnu, så må ikke, at vi runder det samme antal i dag, som vi gjorde i går. Hvad kan de kigge på? Jamen, der er jo julekranser, der er nisser, der er honning, og der er bolcher, som vi har fået med i år, og der er klippet klister op på første sal, og der har vi lavet julebio inde i det gamle sadelrum, og så vi prøver hele tiden at lave nogle nye tiltag for at gøre det en lille smule anderledes. Og det ser ud som om, det er rigtig vellykket. Det er det. Det er det. Det er godt besøgt, og folk har taget godt imod det, og det er godt. I den gamle stald var der ikke alene salg af juleting og dekorationer, men nu også salg af bolcher. Andreas, ja? Du har skaffet bolcherne tilbage til Bredkærgård julemarked. Rigtig mange. Hvordan er det gået? Det har gået rigtig godt. Kan du sælge nogle af dem? Ja. Der er mange, der køber de forskellige slags. Så det er en succes? Ja, det er en stor succes. Vinden bed, og kulden fik selv dyrene på Bredkærgård til at krybe sammen. Men i Ishøj Sportsrideklub var der ikke meget varmere, men alligevel afholdt man lidt juletræning for rytterne på en julepyntet bane. Vi holder indendørs terrænsprængning her i Ishøj Rideklub i dag for at forberede os på den kommende Militaj-sæson. Militaj, det er ridesportens triathlon, hvor en af disciplinerne er terrænsprængning, som vi rider udendørs. Men det kan jo godt være svært her i Danmark om vinteren, så i dag har vi flyttet alle terrænsprængene indendørs, så vi kan træne og forberede os til næste forår. Det er fordi, det er sådan nogle forhindringer, de kommer ud for, men det er også fordi, der er julemarked her på Bredkærgården. Det er helt korrekt, så vi har også lavet julestemning her, som I kan se, med halmballer og nisser og juletræer. Så det bliver rigtig hyggeligt. Men det er ikke en konkurrence? Det er ikke en konkurrence, det er simpelthen bare træning, hvor folk kommer. Både, vi har både lokale rytter, men også folk, der kommer fra andre dele af Sjælland for at være med til vores træning i dag. Så alt imens julemanden ventede på, at det skulle blive hans dag, så sprang Ishøj Sportsrideklub julen ind i ridehuset.